så alle kan se og høre. Så vil jeg bare gerne sige velkommen til Fruentimer-turen. Jeg hedder Dorte, og jeg skal være jeres fortæller. Vi slutter dagen på byvandring med Dorte Persson. Hun er tidligere balletdanser, der blev kunst- og kulturformidler, og derefter selvlært byhistoriker. Og hun laver byvandringer med fokus på gammel galskab, som hun kalder det. Gammel galskab, det er måske også at holde køer helt op til anden sal. Ja. Og sådan noget, ikke? Altså, du gjorde det? Ja, om i baggården helt op til 1930. Der var der køer mange steder i byen, om i baghusene, helt op til anden sal nogle gange. Helt op til anden sal. Det lyder fuldstændig vanvittigt. Fuldstændig. Dorte har flere historiske byvandringer, og det er historier, som vi aldrig har hørt det før. Vi starter ved Nikolaj Kirke i området, der har været kendt som Magnese-kvarteret, og senere hen Minefeltet. Det hed det også, da jeg hang ud her i 80'erne. Og det er altså 1980'erne, bare lige. Ja. Og nu er det altså sådan, at i hver en kælderskakt, der er der et værtshus. På hvert gadehjørne er der en prostitueret. Så der er altså et minefelt for mændene at bevæge sig herinde i det her område. De skal ikke forvente at komme ud herfra, før de har hovedet, drukket og spillet alle deres penge op. Dorte Persson startede Fruentimer-turen, fordi hun gerne ville sætte fokus på kvinderne i historien. Det er jo fordi, de jo ikke rigtig blev fortalt. Fordi Danmarks historie er skrevet af mænd i flere tusind år. Ja. Det er jo spændende, det er velskrevet, men det er lidt enøjet, fordi det har ikke været interessant at skrive om kvinderne. Og det har, altså, da det stod bøjet i næren for mig, så tænkte jeg, det vil jeg gøre noget ved på min måde. Ikke? Fordi det er vigtigt. Det er vigtigt at fortælle kvindernes fortællinger. Ikke? Vi skal bare lige se hende her, den skønne fiskekone. Hun hedder bare fiskekone. Og derfor skal vi naturligvis også runde Gammel Strand og fiskekællingerne. Fiskekællingerne, de kommer op fra Skovshoved, for det er den første havn, der bliver bygget på nordkysten. Derfor bliver de kaldt for skovserne. Skovserne gik hver dag de 15 km fra Skovshoved til København med 40 kilo fisk i en kur på ryggen, og de gik også hjem igen. Træskoene har de i hånden, og først når man kommer inden for voldene, må man tage træskoene på, for man skal spare på fodtøjet. Så det er derfor, jeg siger, at penge havde de ikke meget af, men helt sikkert en masse hård hud under fødderne. Så det her, det bliver altså nogle rimelig barske madammer. Der var også fiskekællinger her under 2. verdenskrig, og blandt de damer, som Dorte Persson fremhæver på sine ture, er fiskekællingen Wilhelmine Nielsine fra Dragør. Hun gik op i alle de små sidegader, hvor de jødiske handlende havde deres butikker. Og så sagde hun, kom ud til mig i Dragør, så skal jeg skjule jer, og så skal jeg sørge for, at I bliver sejlet til Sverige. Så ved at risikere sit eget liv, så nåede hun altså at redde 100 jøders liv. Dorte laver 9 forskellige byvandringer med forskellige temaer og kvinder i fokus.